I denne video vil jeg vise et konkret eksempel på at anvende angradspolynomier. Jeg har en funktion her, f af x, som er et angradspolynomium. Det kan jeg se, fordi der er et led med x i anden, og et led med x, og et konstant led. Og den her funktion beskriver overskuddet ved at sælge vinterfrakker til hunde. Der er en virksomhed, som producerer og sælger den slags, og deres overskud ved frakkerne, den kan altså beskrives ved det her. Ved det her angradspolynomium. Og x, det betegner antallet af producerede og solgte vinterfrakker. Og funktionen her, den beskriver overskuddet, når x ligger i intervallet fra 0 til 1800. Altså når det svarer til, at der bliver solgt mellem 0 og 1800 vinterfrakker. For at få et overblik over, hvordan overskuddet ved vinterfrakkerne ser ud, altså hvordan funktionen her ser ud, så vil jeg tegne grafen for den. Allerførst vil jeg lige definere funktionen. Husk kolon lige med. Sådan. Og jeg vil faktisk gerne begrænse definitionsmængden, fordi jeg vil kun have tegnet grafen i det her x-interval. Og det kan jeg godt skrive her inde i min definition. Så skal jeg bare have fat i en lodret streg. Og den finder man herover i bogikonet. Ikke under skabelonerne, men under tegn. Der var en her, lodret streg, og så skal jeg efter den lodret streg, skal jeg bare skrive den her ulighed. Altså 0, og mindre end lige med, det kan jeg finde herover. X. Sådan. Og nu kan jeg så tegne grafen for den her funktion. Så går jeg ind og indsætter en grafside, og nu kan jeg jo bare skrive f af x, fordi jeg har jo lige defineret funktionen. Og så kan jeg faktisk ikke rigtig se noget, men det er fordi, at jeg kigger på et udsnit af koordinatsystemet, hvor der ikke rigtig er noget graf. Så jeg skal lige have indstillet grafvinduet. Og jeg ved i hvert fald, at jeg skal have set på grafen mellem, altså fra x lige med 0 til x lige med 1800. Så jeg kan i hvert fald godt herover, hvis jeg dobbeltklikker på tallet her, så kan jeg skrive noget, der er større end 1800, det vil sige for eksempel 2000. Så får jeg lige indstillet x-intervallet. Nu kan jeg dog se noget af grafen. Men jeg kan se, at jeg skal have indstillet min y-akse også, så den kunne jeg jo hive lidt i. Men hvis jeg hiver i y-aksen, så kommer jeg også til at hive i x-aksen, og det er jeg jo ikke interesseret i. Så jeg holder shift nede, mens jeg trækker i y-aksen. Så skal trækkes langt, men nu kan jeg da se, at der begynder at ske lidt. Det var ikke længe. Jeg kan ligesom fornemme parabelformen nu. Sådan. Ja, jeg vil have et lidt pænere tal til at stå heroppe, så jeg skriver lige 80.000. Sådan. Så kan jeg se min graf pænt. Jeg kan se det hele. Der. Sådan. Ja, nu fik jeg lige ødelagt mit tal her. Sådan. Så jeg kan se, at jeg også kun får tegnet grafen fra x lige med 0 til x lige med 1800. Ja, så lad os lige kigge lidt på det. Det er jo en parabel. Og jeg kan se, at overskuddet ved salg af frakker, det starter faktisk hernede med at være negativt. Det vil sige, at det faktisk er et underskud. Men det virker vel også rimelig nok. Hvis ikke man sælger nok af de her frakker, så vil der være et underskud. Men efterhånden som salget af frakkerne stiger, så stiger overskuddet også ind til et vist punkt. Hvis vi kommer over det her punkt, ja, så falder overskuddet faktisk og kan komme ned på 0 og på negativ, altså underskud, hvis vi producerer og sælger nok frakker. Det kan jo umiddelbart lyde lidt mærkeligt, men det kan faktisk godt lade sig gøre. Man kan forestille sig, at hvis der bliver produceret alt for mange frakker, ja, så skal medarbejderne løbe hurtigere, de skal måske have overtidsbetaling, og måske skal man også investere i flere medarbejdere eller maskiner. Og det kan alt i alt godt være en dårlig forretning. Altså i hvert fald kan overskuddet falde. Og hvis vi vil aflæse lidt her på grafen, det kunne for eksempel være, at vi gerne ville finde ud af, jamen, hvornår er der egentlig, hvor mange frakker skal der sælges for, at overskuddet er størst muligt. Ja, så kan jeg gå over i værktøjskassen under undersøg grafer. Og ja, nu er det jo et maksimum, jeg er på jagt efter det her. Jeg kan godt se det her toppunkt på parabelen, det svarer til et maksimum.
Så jeg indstiller, hvor skal Inspire lede efter maksimum nedergrænse. Det kunne være her. Og den øvre grænse her. Sådan. Så kan jeg se, at det svarer til et salg på 875 hundefrakker. Det her tal, som jo betegner overskuddet ved salg af 875 hundefrakker, det ser lidt pudsigt ud. Der er et E, men det betyder bare 5,63 gange med 10 i 4. Det er sådan set det, det her tal betyder. Men jeg kan også godt få det skrevet lidt pænere, hvis jeg højreklikker på det og vælger attributter og lige indstiller lidt her på præcisionen, så kan jeg se, at det svarer altså til 56.250 kroner i overskud ved et salg på 875 hundefrakker. Det kunne også være, at jeg var interesseret i at vide, hvornår, hvilket salg svarer til, at overskuddet er 0, altså at vi hverken tjener eller taber penge. Det svarer så til at finde rødderne her i polynomiet. Så der kan jeg gå over i undersøg grafer igen. Og nu er det så nulpunkt, jeg vil finde, fordi en rod er jo faktisk et nulpunkt. Og der skal jeg også lige fortælle, hvor skal den Inspire lede efter nulpunkterne. Starte her og slutte her. Den kan kun finde et nulpunkt ad gangen. Så her har vi det ene nulpunkt. Der. Og her kan vi se, hvis vi nu lige kigger på det der tal, det skulle jo egentlig være 0 her. Men det er det sådan set også. For 1,16 gange med 10 i minus 10. Det er altså 0,00000, 10 nuller og så 116. Så det er i praksis 0. Men igen kan man gå ind og vælge at ændre lidt her, sådan at der også står 0 her. Så jeg kan se, at hvis man sælger 36,5 frakker, det vil sige 37 frakker, ja, så er overskuddet 0 kroner. Og på samme måde kan man jo finde det andet nulpunkt. Og det sidste, jeg vil vise, det er, at hvis nu vi gerne vil vide, hvor mange frakker skal der sælges, før at vi er sikre på at få et overskud på over 50.000 for eksempel, jamen, så kan jeg gå ind og tegne en vandret linje i 50.000. Sådan her. Og så kan jeg se, at hvis jeg nu kunne finde ud af, hvor mange frakker, hvad x-koordinaten er ved det her skæringspunkt og ved det her skæringspunkt, ja, så kunne jeg, kunne jeg regne ud, hvor mange frakker, der skulle sælges, for at overskuddet er over 50.000. Så jeg kan gå ind i undersøge grafer, skæringspunkter. Så har jeg det ene skæringspunkt. Og det andet skæringspunkt. Jeg går lige ind og indstiller sådan der. Og ja. Så kan jeg altså se, at hvis der bliver solgt mellem 595 og 1155 frakker, ja, så er overskuddet større end 50.000. Ja, det var sådan lidt et konkret eksempel på at anvende andengradspolynomier.